For 30 dage siden, der sagde jeg til mig selv, at jeg ville lave en video, hvor jeg taler til kameraet sådan her, hver evig eneste dag, uden at klippe, uden at lave noget redigering eller noget som helst. Og også uden at læse op på et script, så hvor det er bare mig, der sidder og taler sådan her. Og det var noget, jeg gjorde for at stå ved det her med, at uperfekt handling altid slår ingen handling. Og uperfekt handling, det meste af tiden, slår os at prøve at være perfekt, kun en gang imellem. Og det er lige meget, om det handler om en handling om at lave en video, hvor jeg sidder og taler til en telefon sådan her, eller om det er noget med din krop, fordi rigtig mange har rigtig mange mål inden for sundhed og deres krop, om det er at tabe sig, eller bygge muskel og blive stærkere og blive sundere generelt. Så det kan godt være rigtig svært at komme ud i det her med, at du tror, at det skal være så perfekt som muligt, at du aldrig må drikke alkohol, at du aldrig må spise en pizza eller en pose chips, og du kommer at spise kylling og broccoli. Så enten sender du ud i med, at så gør du det helt perfekt i en uge eller to, og så kan du slet ikke mere. Eller så kan du slet ikke engang overskud og gøre det så perfekt, og så får du slet ikke gjort noget. Det var 30 dage. Lad os se, om jeg tager 30 mere. Vi ses i morgen.